Velkommen til Vadskjær Forlags julekalender, hvor der hver dag hele december vil vente en ny litterær oplevelse. I dag er det 2. december, og vi er super glade for at kunne give jer muligheden for at læse Niels Aage Skjelbros bog Naziskatten på e-bog. Hovedparten af handlingen udspiller sig i det fortsat nazivenlige Nordtyskland under en dramatisk jagt på lyssky forbrydere og på flugt fra lov og retfærdighed. I kan få adgang til Naziskatten på e-bog ved at følge linket under videoen. Her vil også stå en rabatkode, så du kan få et godt tilbud på Naziskatten som fysisk bog. Vi ses i morgen, hvor der vil være endnu en dejlig overraskelse til jer. Hvis I vil være sikre på ikke at gå glip af julekalenderens skønne overraskelser, kan I subscribe til kanalen. I må også meget gerne dele denne video med venner og andre litteraturinteresserede.